Hej og velkommen til Skyttens midt måneds tarot kærlighedshoroskop her fra midt januar til midt februar 2021. I skal have tre kort her fra midt januar til 1. februar. To spotkort 1. februar. Tre kort for de næste 14 dage her i februar måned. Og vi clarifier undervejs med ekstra tarotkort her. Det vil sige dybere budskaber, og lad os nu se, hvad skytten kan forvente af de første 15 eller de sidste 15 dage af januar. I forhold til kærligheden, der ligger nemlig der er en nymåne med for den 13. Og vi går ind her den 15. og læser fra, så der er en nymåne energi med her. Og så når vi også lige at få en 28. en fuldmåne med ind de her kort her, de første tre. Så kejserinden er der, der er luft 2 og der er jord 3. Så i forhold til kærlighedslivet, der er måske nogle skytter, der kigger, der er på udkig, der er måske mere søgende her i den, eller bliver bedt om at være mere søgende, hvis du ikke har kærlighedsliv. Det kan også være søgende generelt, for at jeres kærlighedsliv kan opnå flere værdier. Så nogen skal måske bevæge sig mere alene, også i forhold til værdier, så I kan tage det med hjem til et kærlighedsforhold, skabe jeres eget liv, og ikke mindst, altså hun har sådan nogle briller på, festbriller, så der er som om, at der er sådan et fest over tiden, eller fokus på, at det skal være festligt, eller foranderligt kærlighedslivet. Så det kan også være noget med, at nogen har lysten til her for midt januar til februar, at kærligheden skal, det ved jeg ikke, sådan søsætte skejles mere op. Altså sådan, nu har det været jul, og så går vi i januar, og januar kan være trist for mange. Det er sådan et nyt år, vi skal integrere en hel måneds energi, et helt års energi, eller mærke års energi, når vi i januars måneds energi. Så der er sådan noget de første 14 dage, der skal vi lige igennem. Og så er det som om her fra midt januar, der vil man måske gerne ud og feste, eller ud og hygge sig med sin partner, eller ud og få en god middag, eller i hvert fald søsætte, kigge efter mere. Og så værdierne bliver der kigget på her for jeres tegn. Der bliver I kigger her fra midt januar, hvad det er, jeres liv kan herfra sammen, eller hver for sig, eller hvordan du kommer sammen med den, du gerne vil være sammen med. Hvad vil du gerne forvente af en kommende partner? Hvad forventer du af din nuværende partner? Luft 2, det er lufttegnets kort. Og det handler også om at stille sig frem, og det er sådan en rationel energi, når det er luft. Være sig selv i sin fulde udgave, og hun har måske lyst til at være fin og klæde sig ud, eller blive gøre noget ud af sig selv. Han har måske modsat en rationel energi, at værdierne ikke, så vil han mere bare udstråle, han er god til at manifestere, han er god til at være i det her parforhold, fordi han er god til at søsætte noget. Så i parforholdet skal man være lidt open-minded for jer ind her i sådan i jeres liv, eller i det her fra midt januar, at der måske med den her nymåne sker nogle nye måder, eller noget forandring her i 2021, for 2021 er jo bare et helt nyt år. Vi aldrig har prøvet at stå i femte dimension i et helt år, og være i det en helt år, hvor der er fred, i forhold til tredje dimensionsskiftet, som jo har ligget i 15 år, og rykket jorden op i femte dimension. Så der er sådan en, flere vil opdage nogle sider af jer selv, flere vil opdage noget i kærlighedsforhold, at har du lyst til, jeg har lyst til, at vi går ud og til nogle, holder en fest, hvor vi alle sammen klæder os ud, eller hvad det nu kan være. Altså, at vi gør kærligheden på en sjovere måde, eller gør livet på en sjovere måde, lader kærligheden være med i det, vi elsker. Og hvis man ikke matcher hinanden, jamen så er det fordi, man ikke skal være sammen, hvis man ikke har de samme interesser, eller ikke synes livet nogenlunde skal gøres. Det er jo ikke fordi, vi skal gøre det samme. Men jeg får bare sådan en, at
Vi skal jo gerne kunne søsætte livet og forstå hinanden. Så der er noget med forståelse, og der er også noget med kejserinden kommer her, nemlig, og hun vil nemlig gerne også igen i roden, hun vil gerne ind i solar plexus, hun vil gerne ind i sjælen, dybt ind i sjælen, og ind i hjertet, og både blotte det her, altså hun blotter sin nøgenhed, eller hun gør sig sårbar, hun blotter sig for kærligheden, eller for at vise, hvem hun er, og hvor sårbar, hvor sensitiv hun måske er, eller hvad er det for følelser, hun bærer på. Så noget med at åbne op her fra midt januar med den her nye måne, og så hen imod fuldmånen den 28. Lad os lige trække nogle clarifies på de der kort. Og det er bare alle i starten af de her, de første januar måned her, eller her fra midt januar, og resten af måneden, der stadig er den her, at vi integrerer januar. Det kan man godt mærke, at vi integrerer årsskift, eller det nye års energi, det kan man godt mærke. Nogle mere end andre. Wow! Så kejserinden, og jord 3, og luft 2. Altså, vi har the star. Så I arbejder virkelig mod stjernepotentiale, og det betyder, at des mere du bliver dig selv her i januar, så her de 14 dage i januar, arbejder dybt. Kejserinden går ind og tager ansvar for eget liv, så er der bare sådan noget stjernepotentiale, fordi det er den her balance, I er i gang med at søsætte, den her tro, tillid, overgivelse, for at opnå en særlig balance i femte dimension, så I kan manifestere manifestationer. Når man først kan manifestere i femte dimension, så går det stærkt. Så der er flere, der kommer ind i sådan en stjernepotentiale, værdier er langt nok til at manifestere på højeste plan. Wow. Vi har også Ace of Cups. Og S'et er altid en afslutning og en ny begyndelse. Det er lige noget agtigt vandtegnets kort. føling, flydende følelser, føling, en fredstue, en due. Så der er stjernepotentiale, der er noget, der afslører den her nye begyndelse. I sætter energi ind, og nu kommer det sådan meget bedre her i slutningen af januar, altså den her energi, der virker sådan, nu kan jeg. Nu har jeg integreret det første 14 dage i januar, og de sidste 14 dage kan jeg mærke her med fuldmåne, der også kommer den 28. Så kommer der bare sådan power af the star og ace of cups. Så er I inde, godt inde i 2021, kan jeg mærke. Så er der lige spotkort for 1. februar, for lige at træde ind i energien der 1. februar 2021. Det er Queen of Pentacles, og det er The High Priestess. Vi tager The High Priestess først. Hun vil jo gerne skabe transformation med masser af sommerfugle. Hun vil gerne have folk til at manifestere. Og 1. februar, der har du den her fuldmåne med fra den 28. hen til den 11. kommer der en nymåne. Så du har fuldmånen her med dig. Og det har du, fordi at der er sådan den første her, en form for bare lige en energi, der viser, hvad du kan i februar, eller især de første 14 dage, som vi går ind i. De første 14 dage, der er der fokus på manifestation, der er fokus på Queen of Pentacles, en dronning i sin egne værdier, der er, og egne værdier, det vil sige, at hjertechakra og solar plexus er rene, arbejder sig rene, arbejder sig balanceret, så du kan navigere ud fra solar plexus. Det er der, du får din intuition og hjertechakra. Det er der, du føler og mærker, hvad du brænder for. Og så står du her med The High Priestess, der er manifestationsfarven på, som klæde, som dragt, englevinger på og sommerfugle, der gerne vil hjælpe dig derhen, eller hvor, eller hvad, hvor det skal ske, altså, eller hvad der skal ske. Men der er bare sådan en meget open-minded energi,
også grounded med jordtegnets kort. Så en dronning og the high priestess, så er det to feminine individer, der går godt i samspil med at få manifesteret kærlighed, få manifesteret selvkærlighed, værdierne, få kigget godt ind, om du er i forhold eller ej, så kigger alle ind. Så skal vi det sidste tre kort for jeres oplæg for den her måned. Det går fra 1. februar til 15. februar. Tak, tak. En ny skillevej. Glæde, glæde. Og som jeg siger, der ligger en ny, vi går ind her i februar, der ligger der så igen en ny måne her den 11. Men vi fungerer så mest i fuldmånens energier her stadigvæk. Glæde, glæde, så der er her i sidste 14 dage, så i første, det vil sige de 14 dage af februar her, vil flere opleve. Jamen det får det med den der nøgle i det der æg. Der er flere, der finder energien. Der er flere, der connecter bedre energien. Der er flere, der formår at mærke, at livet er anderledes nu. At I kommer dybere ind i den her 2021 energi. Og jeg måske også har lært mere i 2020 end nogensinde før. Søgt det eller lært det på forskellige måder. Der er mere indsigt til at forstå, hvordan I manifesterer, hvordan I får glæde ind i jeres liv. At I skal putte, der er en nøgle, altså nøglen til glæden er der. Du ved, hvor den ligger. Du ved, at du bare kan hente den og gå ned og åbne op for ægget og måske få noget vejledning. Det er jo ikke at betyde, at alle er i glæde, glæde hele tiden. Det er svært at holde glæden altid. Men der ligger en frihed over det her kort. Og ligesom da vi var små børn, når vi legede med livet, så kunne vi jo godt slå os, og det gjorde arv, og der var mange ting, der gik os på, eller vi der var måske også ballade i familien, eller forældre, eller et eller andet. Men vi tog det bare ikke ind. Det gjorde fra, vi blev 10 år, så tog vi især ind 8 års alderen. Så begyndte vi at tage det ind. Men det er bare som om, at her i 5. dimension begynder folk at frigive sig omvendt igen. At nu går folk endnu mere og mere ind i at få glæde og glæde, måske ned og blive lidt mere barnlig og lege med livet, og kærligheden vil gerne lege her for jer. Skytter. Skytten vil gerne lege kærligheden, lege med livet, stadig være legende, om du er ung eller gammel, men der er også bare mere glæde for skytterne her. Der er også en skillevej imod mere kærlighed, eller en skillevej, hvor I skal tage hen og dyrke jeres kærlighed, eller udleve jeres kærlighed hver for sig sammen, eller hvor skal I måske bo. Det kan også handle om et bosted for kærligheden, og det kan også være folk der, eller sjæle, der ikke har kærlighed, at skillevejen kommer nu, og du måske begynder at, nu får du valgt at gå til højre i stedet for venstre, fordi du er kommet så langt spirituelt i din egen rejse, eller i forhold til din blokering, og nu kan du mærke, at du skal gå til højre, i stedet for at du måske går til venstre for at finde den her kærlighed. Eller måske ligger kærligheden bare i dine manifestationer, at du skal søsætte ny energi på kærligheden, fordi nu er du i 2021, og nu har du øvet dig i et helt år i forhold til 5. dimensions energierne. Eller i hvert fald meget sidste år også, har der været talt hele året om, at man søsætter og manifesterer i 5. dimension. Og nu skal du bruge det 5. dimension til at komme på de skilleveje, eller kærligheden, at I kommer på de rette veje, skiller jer af med alt det, der ikke har fungeret, og flytter lige derhen, hvor det hele fungerer fysisk, mentalt, følelsesmæssigt. Og så er der også et tak. Tiden går. Følelserne slår, og følelserne vil altid være, at vi gør. Følelserne vil altid føle, medmindre du blokerer dem. Hvis du ikke kan mærke dine følelser, så har du blokeringer. Så kan du ikke opnå stjerne, eller Ace of Cups, eller noget. Så hvis du ikke har opnået det, der blev sagt, og ikke opnår det, der blev sagt i første halvdel, så når du er inde i februar her, og tænker efter februar, eller længere frem i februar, der er ikke sket noget hos mig. Så kan det være derfor, at tic-tac, du søsætter eller udlever måske dit liv forkert, eller bruger tiden forkert, eller bruger din energi forkert.
Det kan også være følelser, der stadig står i vejen. Det er gamle følelser. Det kan være noget i hjertechakraet, noget i din sjæl, eller noget i hjertet, som stadig forhindrer dig i forhold til at komme hen til stjernepotentiale. Jeg skal lige se her, fordi de her sidste tre kort går jo hen fra 1. februar til 15. februar. Og vi har den der nymåne lige fra den 11. Så der kommer lige noget ny måneenergi også ind her. Hvor jeg har den der nymåneenergi af tilbage igen til jer at huske. Og hele tiden vil minde dig om, hvad det handler om i livet. Det handler om at holde dig op i frekvenserne. 5. dimensionsfrekvenserne er heroppe. 3. dimension lå dernede. Jorden er nu i 5. dimension. Når du holder dig oppe, lad være med hele tiden at gå ned i fortiden. Gå kun i fortiden, hvis du skal arbejde med det konkret, eller lige skal ned og registrere et eller andet, du skal bruge til noget. Ikke blive nede i 3. dimension, så det gamle liv, fordi så bliver det tungt. Så kan du have svært at finde den der nye måde, den nye skillevej her, den nye måde at gøre det på. For nu er vi jo gået ind i 2021. Nu skal vi gøre livet på en ny måde. Nu skal vi gøre det på en endnu bedre måde. Jorden ligger, hvor den skal. Nu skal vi gøre det på en endnu mere sjov og let og legende måde. Og uger skal måske slet ikke være med ind og få tiden. Hvad er tid? Så mere du bare kan være i flowet. Og så måske overgive, slippe kontrollen og lade tiden være din guiders. For de skal nok komme og stoppe dig, når tiden er gået, eller du skal have noget andet. Så er der noget med at blive meget mere løsluppen, fordi jeg har den kærlighed, der gerne vil være løsluppen. Jeg vil gerne have kærligheden ind til at være en glæde, der har lysten til at gøre noget hver for sig, eller finde den nye skillevej til, hvad I kan gøre endnu bedre herfra sammen som par, eller imod at blive et par. Men du finder heller ikke kærligheden, før din egen glæde er intakt. Det vil sige, at glæde betyder både, at du manifesterer dit liv imod, hvad du elsker at lave, men også healer det, andre har budt dig, som du ikke kunne komme udenom. Det kan være i din barndom eller andet, at du bliver nødt til at søsætte og hele og acceptere det, andre har gjort imod dig. Det kan være parforhold, det kan være dine forældre, det kan være barndom, det kan være whatever. Så du netop lærer at blive glad og kan blive op i glæden, selvom du har været nede i noget, der ikke har været godt. Fordi det er det, der er kunsten i livet, at vi kan bruge lærdommen konstruktivt til noget bliver endnu bedre. Vi har King of Swords. Vi har også lige noget hår her, der er ganske elektrisk her i dag. Der er godt nok i dag, hvor jeg optager her energierne bare sådan. King of Swords har vi til Clarify, og vi har The Magician. Wow. Særligt King of Swords. Det er jo lufttegnets kort. Så det er sådan en rationel energi, det jeg har været med. Lufttegn har været meget med skyggesider, tredje dimension, livet, egoet, mørket. Men her er der sådan, det er sådan en rationel, men stationær energi. Så der er noget med, der kommer sådan ekstra kærlighedsenergi ind til, at du følger din kærlighed. Du følger sammen med kærligheden, du måske har. Kærligheden til dig selv. Du vælger dig selv til i kærligheden. Eller i ser, at nu skal der ske noget i forhold til kærlighedslivet, eller det ryg, I gerne vil lave, om det er et fysisk ryg. I forhold til, at jeres liv bliver mere simpelt, eller mere ægte, eller mere i jeres rigtige værdi. I tør søsætte, I tør gå efter fortjeneste, I tør gå efter jeres manifestation, I tør gå efter hjertet, og bruge hjertet til netop at vælge lige for sjæl og hjertet. Og så er der også The Magician, som kommer her og siger, at hvor der er vilje, er der vej. Og vejen står du her og kan vælge. Og hvor der er vilje og lyst og leg og kærlighed og lys bag, så kommer The Magician og siger, vi skal nok hjælpe jer på kærlighedslivet. Vi skal nok understøtte kærlighedslivet for jeres skorpioner i den her tid. Og i den her nye år, det her nye år,
så I får integreret og hele eller fundet ud af, hvad det er, I skal sætte på plads, eller hvad det er, I skal trylle videre, eller bruge til at få det her trylleforbunden energi igen tilbage her i det nye år. Også kærlighedsmæssigt, at forhold måske får den her oprejsning, det har I måske ikke fået endnu, kære skytter, endnu på samme plan. I har måske ligget og arbejdet i noget andet her i første halvdel af januar, og hele oplægget her, der var det de sidste 14 dage af januar, og nu det her, det er for de første 14 dage i februar, og nu er I herovre, hvor det begynder at lysne, hvor der kommer mere leg, mere søsætning af noget magisk. Så kære skytter, det skal nok blive godt, I skal bare lige have sat året i gang. Nogle gange går det lidt hurtigere end andre, men der er håb, der er ikke noget, siger, der er noget galt, så stå ved dig selv med kejserinden og arbejde imod din balance i forhold til manifestationerne og valgene, og med Ace of Cups en afslutning og en ny kapitel, så er hjertechakra og sjælen på toppen her, og The Star, hun siger, det skal nok blive godt, når vi arbejder imod stjernepotentiale, det vil sige, så I arbejder måske på højere plan, end hvad I er vant til nu. Også i forhold til kærligheden, også altså væksten på alle planer, det går så ind og skaber vækst i forhold til kærlighedslivet. Så det kan være derfor, der er sådan lidt blandet føling i det her oplæg for jer. Men ikke noget, I skal være bange for på den måde. Så det er jeres oplæg for den måned, og jeg håber, I kan bruge det. Vi ses næste måned.